I slutningen af forrige århundrede skildrede danskeren Jacob Riis med sit kamera fattigdommen blandt hvide immigranter i New York. Jacob Riis blev kaldt for Amerikas første socialreporter, og han var med til at bane vejen for vigtige sociale reformer i USA. Frem til sommer udstilles hans fotografier på Bymuseet i New York, som vi har besøgt. En af Danmarks berømte sønner i USA er snedkersønnen fra Ribe, Jacob A. Riis, der med sine billeder og artikler om de andres, det vil sige de fattige New Yorkers liv, gjorde amerikanerne opmærksomme på, at de havde et gevaldigt socialt problem. I øjeblikket og sommeren over har The Museum of the City of New York en udstilling med Jacob Riis' fotografier. Små guldnede sager, som giver et stærkt indtryk af en verden af i går. Jacob Holt, du har på mange måder trådt i Jacob Riis' fodspor. Du tog også til USA og skildrede fattigdommen og nød med dit kamera og har så udgivet amerikanske billeder. Hvad siger de her billeder, hans billeder, dig i dag? Umiddelbart, da jeg stiftede bekendtskab med dem i de år, jeg vagabonderede rundt i fattigdommen i USA, fik jeg en meget stærk glæde over at se, at en anden dansker havde gjort det samme. Og der vil jeg lige så tilføje, at sidenhen har jeg så opdaget, for det første, at en tredje dansker også har gjort det, Peter Sekjær, ikke? Og det er en meget dansk tradition at se et samfund nedefra. Det kan jeg sige, efter at have vist mine billeder i 14 lande og set så mange reaktioner. Men jeg vil samtidig sige, at jeg var ikke særlig rystet over billederne. Det var ligesom, at de på en eller anden måde romantiserede fattigdommen. Du har sagt, at hans billeder i dag bliver brugt til at cementere billedet af den amerikanske drøm om, at bare man kan, så vil man, så har man mulighed for at komme ud af fattigdommen. Ja, fordi det jeg så i billederne, det var slet ikke den fattigdom, jeg selv så i det amerikanske samfund. Det var en håbes fattigdom. Hvordan det? Arbejdende folk, ikke? Der var arbejde, ikke? Der var stærkt familie samhørighed. Det kan du simpelthen se ud af billederne. Det er let at se ud af hans billeder. Og det er jo det, for eksempel de hvide republikanere i dag, ikke? De hele tiden, det er værdier, de hele tiden hamrer ind i befolkningen, ikke? Hårdt arbejde og stærk familiesamhørighed osv. Og som de indirekte bruger imod den der permanente underklasse eller fattigdom, der er kommet sidenhen i det amerikanske samfund. Jamen handler det så om, at det er en anden fattigdom, som Jacob Riis beskrev dengang i forhold til den, som du har beskrevet? Ja, for det første så havde Jacob Riis ikke rigtig øje for, at det var en midlertidig fattigdom. Ikke? Det var jo først og fremmest immigranter, han fotograferede. Ikke? Og han, det var ligesom, han ikke havde øje for, at en generation efter, eller bare 10 år efter for mange af dem, ikke, så var de ude af den fattigdom. Det, der er sket i mellemtiden, er, at for det første er der ikke ret meget social mobilitet i dagens Amerika. Ikke? Der er kommet en permanent underklasse, plus det er blevet blandet med racisme. Altså ikke bare klasseundertrykkelse, men også racisme. Ikke? Og det giver en helt anden destruktiv, selvdestruktiv fattigdom, hvor alle de der familieværdi og så arbejde, som ikke er der mere, ikke? At det er knust og afløst af vrede og altså selvdestruktion. Jeg så det for i sidste uge i New York, da jeg var igen til en begravelse i den samme familie. Det var det fjerde mor i den samme familie. Ikke? Så men det du siger, det er, at hans billeder i dag også bliver misbrugt af blandt andet republikanerne til at fremstille tingene på en bestemt måde. Kan du ikke være bange for, at dine billeder på samme måde bliver misbrugt eller fortolket anderledes, end du gerne vil have det? Det skal jeg nok sørge for, at de ikke gør. Den dag, jeg hænger dem op på et museum et eller andet sted, og det kan jo godt være, at man bliver så selvoptaget, at man gør det en dag. Ikke? Men jeg ved, at mine billeder er farligere end hans var. Ikke? Hvorfor? Fordi den amerikanske racisme, folk de tænker meget racistisk i Amerika. Ikke?
Og de elever, jeg har med at gøre derovre i min undervisning, de fortæller, hvordan de er blevet bombarderet med de der holdninger fra deres bedste forældre med, mine forfædre kom over her fra det og det fattige land i Europa og trak sig selv op med støvlestropperne, så hvorfor kan de der folk i ghettoerne der, ikke? Så der ligger en meget stærk anklage, en blind anklage mod folk i ghettoerne over, at de ikke klarer sig ud af fattigdommen. Og der kører Jacob Riis billeder i folks underbevidsthed hele tiden, ikke? Jeg kan ikke sige, at jeg har direkte set eksempler på, at de er blevet brugt, men jeg kan høre det i undervisningen, ikke? Hvordan de kører, og hvordan de ved, de ligesom bruger det blindt som en anklage mod folk, som ikke er i stand til at klatre op af den der rangstige op mod den amerikanske drøm, ikke? Så på den måde, så blev Jacob Riis ligesom han bekræftede den amerikanske drøm og realiserede den i sit eget liv, også ikke, ved at få succes med det, han lavede, ikke? Men Riis' billede fik jo stor betydning for det sociale arbejde, ikke? Det kan man jo ikke komme udenom. Gjorde det? Han var da med til at skabe sociale reformer dengang. Ja, hvis du ser på, at det var nogle få husblokke i New York, der blev revet ned som resultat af hans. Det er, og han var en pionær, der er ingen tvivl om det. Det jeg så vil spørge dig om, det er, hvorfor i dag, altså, kan man ikke sige, at det arbejde, han gjorde dengang, hvorfor har jeres billeder, eller du blandt andet, som har beskrevet den amerikanske fattigdom, hvorfor har jeres billeder ikke den samme gennemslagskraft? Det er, fordi fattigdommen truer alle mennesker i USA i dag, ikke? Med vrede og vold og destruktion i næsten hver eneste afkrog af Amerika. Og folk føler sig fuldstændig låst fast i de problemer. Hvis du lever i et frygtens samfund, hvor du hele tiden skal kigge over skuldrene, ikke? Er angst for den vrede, som fattigdommen har skabt, ikke? Så søger du ikke løsninger, så søger du beskyttelse og investerer i beskyttelse i stedet for konstruktive løsninger til gavn for de fattige. Men kan man så bruge fotografiet i dag til at skabe en social bevidsthed? Det vil jeg håbe, og det er selvfølgelig det, jeg prøver at gøre derovre. Ikke? Der er det jo meget sjovt for mig at se, at Jacob Riis var den første til at lave et lysbilledeshow. Han rejste rundt lige så fanatisk og enøjet, kan man sige, som jeg gør det i dag, ikke? Og prøve at tale for de her ting, ikke? Ved at bruge fotografiet sammen med ord, og for mit vedkommende sammen med musik og tale og så videre, ikke? Og interviews, så får det, tror jeg, en effekt i et samfund, hvor de er så bombarderet af fjernsyn og video og så videre, ikke? De er ikke vant til at se billeder blive brugt på den måde i USA. Tak fordi du kom. Nationalmuseet forhandler i øjeblikket om at få Jacob Riis' billeder til Danmark. Op gennem 80'erne oplevede den danske kunstverden et kæmpe boom. På 10 år steg priserne på malerierne til det 10-dobbelte. Kunstnerne solgte som aldrig før. I dag er billedet vendt. Der skal en stor del professionalisme og benarbejde til for at få solgt værkerne. Ikke mindst for de helt unge kunstnere. Vi har besøgt Kunstakademiets malerskole for at høre, hvordan eleverne takler den nye situation.